jeg har også et her, så hvis det er, så kan jeg lige stå og... Så hvis I finder et eller andet, så råber folk, at I begynder at grave ud, også, så begynder jeg at... Så kynder mig bare, at vi kan køre snart. Husk at køre hurtigere. Hurtigere med der. Hurtigere. Ja, og så husk, og der, så har du været der, over her. Ja, så hurtigt. Ja. Jeg tror det. Og så passer du på med at gå med spaden derovre, fordi hvis man kommer for langt over, så begynder den at blive udslag. Ja. Er det nu? Prøv at sende lidt længere op i jorden der. Peter! Vi vil op og hente ham. Husk det her. Husk at når I pinpointer. Nu prøver jeg lige at gå den og tjekke efter. Husk at når I pinpointer med den her, ja, så kan man ikke holde den helt nede fra jorden. Så nu prøver vi lige. Men I har fuldstændig ret. Der er et eller andet lige her. Okay, hvis vi kan også tage. Ja. Så tjekker vi der. Har jeg fundet en ting mere nu? Kom og se her flere. Det ligner et eller andet til en kæde til et eller andet landbrugsmaskine. Måske sådan en, der sprøder møg ud eller et eller andet, tror jeg. Lad os, når vi får den lige renset, så prøver vi ikke. Husk, når I pinpointer. Ja, det gør nemlig. Det er nok, fordi den er ved at indstille. Nu slukker vi lige. Microsoft, sådan, sådan. Så burde det væk. Husk at når I pinpointer, så skal spaden væk. For ellers så går det ind i. Ja, så er der altså et eller andet derovre. Det her. Det virker til, at I har gravet det op. Hvad fandt det? Det her? Det er ikke sådan... Det er... Sådan... Donut-ting. Det er sådan, det var derfor, jeg lige var inde og se, at få nogle neglebørster med, fordi det var fint nok lige at rense der, og se, hvad hun er det her. Men det prøver vi, når vi kommer hjem, og vi har en. Ja. Skal jeg lægge den op til det andet? Ja. Cool. Så dækker I hul til, og så kan I bare prøve at fortsætte. Ja. Døj godt. Skal vi over til Rasmus. Rasmus, han har fundet noget metaldetektor, han har givet et udslag, så nu er Rasmus i gang med at grave. Så ser vi nok, hvad Rasmus har fundet her. Hvad så, Rasmus? Du har givet udslag herovre. Så har du pinpointeren. Der er et eller andet, der sidder på det der. Det her. Står. Den her. Ja. Det er en halv skrue og en bold. Det er en halv skrue og en bold. Nu prøver jeg lige frem i hånden. Nå, ingen dagen for endnu. Nej. Okay. Skal jeg tage den med over, for jeg skal ned og se, hvad de andre har. Fordi så hvis bare du dækker hullet, så jeg fortsætter. Ja. Er det cool? Ja. Det er godt. Har I fundet? Ja. Har I fundet søm? Ja. Ej, så virker det. Ej. Ja, det er et gammelt søm, det der. Ja, det er i hvert fald et gammelt søm. Og det er tung krig. Ja. Og det er tung. Godt fundet. Jeg lægger det op til det andet. Ja. Vi sad bare grav. Har I set, hvor meget der er nu? Jeg har masser, der er fundet. Ej, jeg har ikke set noget andet end... Ud, og vi har stadigvæk noget tid. Ja, yes, vi har stadigvæk masser andet. To the end, da. Så prøv lige at rette lidt op. Okay. Med falsk alarm. Det er det ikke.
Det er 5 cm dybt. Det er 5. Jeg fandt noget under 5 cm. Du skal ikke skære sandet ned. Jeg har pin på den altså. Okay. Husk at passe på spaden, den ikke. Nej, den er fint nok væk. Hvad så? Jeg kommer lige. Det kan være, jeg lige skal have den større metaldetektor lige. Er den tændt? Ja, den er tændt. Ja. Ja, det er nemlig god det, man kan lige tage noget op i hånden. Så skal man bare lige passe på uret, og det er også med sandet. Ja, du har det her. Ja. Det er sikkert, at du var. Tror, du har det døde. Fordi jeg har gravet ned til det. Den havde du også i hånden lige her. Er den nede i jorden? Okay, tror jeg det. Prøv at starte forfra. Læg spadet lidt væk. Og den der går lidt væk. Og så prøv at tage metaldetektoren igen. Ja. Ja, prøv at gøre det langsomt både fremad og tilbage. Så helt stille og rulle, når du pinpointer. Se, hvor er lyden størst henne. Der. Så graver I der. Lige så er det der, vi skal grave. Lad os se, hvad I finder. Ja. Ja, kom om 2 sekunder. Så husk at væk med spaden. Er den tændt? Ja. Så giver man bare lige en knytnæve ned i den der. Yes, sådan der. Der. Kan du se noget? Ja. Tror jeg. Nej. Jeg prøver at tage spaden igen. Ellers så prøv at se her, så har jeg den her. Den kan man nemlig også lige bruge. Så kan jeg lige hjælpe hende. Så kan man lige gøre. Min far har faktisk sådan en her. Har han? Mhm. Så gør vi lige sådan her. Så prøv at sætte den der i igen. Kommer jeg ned til. Det er lige her. Prøv at tage spørgsmål. Her, I må også gerne bruge den her, sådan lige til at starte med. Det er faktisk en god idé. Så kan jeg lige prøve at vise jer noget. Prøv at se her. Hvis du må gøre sådan her. Så kan jeg sige, nu har vi gravet det her jord op. Ikke? Så kan vi sige, ligger der noget her i? Nej, det gør det ikke. Det er stadigvæk herhen et eller andet sted. Så kan man tage lige fjerne jorden her. Og så kan man lige lægge noget nyt op. Prøv at tage noget mere. Man kan også tage spaden derhen og så tage en ny spadefuld og lægge op. Så kan vi se, er det så i det der? Så kan vi prøve igen. Og det kan være, det er spaden, det der. Prøv at tage spaden væk og se. Jeg tror altså, det ligger i noget af det der. Hvad er det i? Det er ikke i. Nu får holde det i hånden. Der er det i hånden, det er ikke. Hvad er det? Det var den der lille bitte ind der. Ja, det er det. Ja, så er det ikke så. Nå, cool. Ja. Vi prøvede at slukke den og tænde sig igennem dagen, der var ikke noget. Nå. Sådan noget spændende. Jeg har fundet noget stort. Det er bare der, vi har fundet noget superstat. Hvis vi har fundet noget, så mange penge hver behold, så vi holder det selv. Jeg kommer ind på, jeg tror det er sådan noget med, om det er danefæ. Vi skal se, hvad siger I? Der er et eller andet der. De her. Nu prøver vi, prøver at... Vi må lige for være lige der. Nå. Der.
Her, se derovre. Kort hernede. Her lige så midten der, der var det sådan cirka sådan der. Der er et eller andet sted, hvor man kan også være det sten. For fanden noget. Prøv at høre noget igen. Det er længere nede deroppe på siden. Her der vibrerer den lidt. Hvad er det der? Et sten, ser du til. Og her nede der vibrerer. Nej, det er en sten her. Og her nede der vibrerer. Ja, fuck. Lad os prøve at tage den lidt længere op af. Fordi den vibrerer faktisk sådan et godt stykke op af os. Jeg tror, det er lige her omkring. Den vibrerer meget hårdt hernede. Hvor dødt er det her lige? Åh! Oh. Åh! Oh. Åh! Oh. Er det en sten? Jeg tror, det er en sten. Det ser det ikke ud til. Det tror jeg stadig ikke, ja. Vi tror, det er en sten. Ja. Prøv at bruge den. Ja, det var sådan. Har I fundet noget mere? Hvad er det? Ved jeg ikke. Det ligner det samme som sidste gang. Vil du prøve den her bunke? Ja. Skal det ikke? Nej. Det ved vi ikke, hvad. Det skal vi altså kigge på. Og lægge det også til det andet. I kan godt huske, hvad I selv har fundet, kan I ikke? Har I fundet meget? Vi har fundet sådan noget, der alt, som metaldetektoren har lige pikket op. Så er det nok. 5 gange, men 2 gange kun har vi fundet noget. Okay. Eller så er det 3, jeg kan ikke huske det. Jeg tror, jeg har fundet noget. Jeg tror, jeg fandt det. Det lyder i hvert fald, som om der er noget her. Det er bare der, vi har fundet et svær. Her en riffle. Er det der, tror jeg? Det tror jeg. Det tror jeg, det er. Ja, yeah, det tror jeg også, det er. Okay, det virker til at være. Okay, jeg prøver. Okay, sort faktisk. Sort, det der. Det gør, at det tager lidt længere tid, det her. Ja, det er fint nok. Ja, i alverden har I fundet. Vi har fundet et svær. Vi har fundet en rifle fra 2. verdenskrig. AK-47. Jeg ved ikke, om det er forkert, den tanke lige ind i hovedet lige nu, men det er sådan et stort jernhjul, som bare sådan går en meter til en halv meter længere ned i jorden, som vi bare sådan skal til at grave op. Nej, det er rustet. Ja. Det er rust. Det er metal. Det er metal. Det er metal. Ja. Det er bare et spørgsmål om, hvad det er. Er det der for noget, jeg prøver at tage. Jeg skal ikke gå lige så den her. Jo, den kan ikke også slukke. Nu er I dernede, hvor jeg har fundet ud af, hvad det er. Ja. Hvor det er. Det er noget her. Jeg får det op. Ja, vi fik det op. Ja. Bare sådan syg. Hvad er det her? Det er metal. Prøv Hvad er det nu? Hvad er det her? Er det ikke engang? Jeg har ingen reaktion. Men det er rust på det. Det er rust, altså der er et eller andet her. Prøv at holde det er helt sikkert det her, der er rust på. Ja. Yeah. Men hvad det er? Det er altså et godt spørgsmål. Jeg prøver at tage den der kniv, den her, fordi jeg tror, det man ser her, det er jord. Det her. Og det kunne jeg tage den her stille og roligt lige og prøve at få det der jord ind. Så kan det være, vi kommer tættere for at se, hvad det er. Der er meget jord. Det er sådan en rustning. Hvis jeg kommer på et museum, så forlanger jeg penge. Så forlanger mig og Christian penge. Det gør vi. Så er det vand med rigs med den der. Så skal vi prøve at se, hvad det er. Altså. Har vi ikke noget vand? Nej, det har vi ikke. Det der, det aner simpelthen ikke, hvad det er. Hvad er det ikke? Nå. Nej, jeg tror, det er lige sådan en knæ-ting. Eller så til skulderen. Det ligner faktisk skulderbadet. Ja, det har du ret i. Det er faktisk
den her. Wow. Ah? Forstår jeg det ikke? Jeg har fundet noget. Så piber den. Og så piber den ikke. Okay. Har du fundet den der? Ja, jeg ved ikke, hvad det er. Det ved jeg virkelig heller ikke. Stort. Godt. Læg den op til kassen, der står deroppe. Længere nede. Giver jeg spaden? Ja. Giver jeg længere nede? Stadig ikke længere nede. Længere nede. Prøv lige at se, om der er noget dernede. Åh, nu er det tæt. Der er også noget helt ned til knæet. Enten så er det en sten, men også ser det ud, det her hvor jeg ligger, at der er noget. Prøv at tage det der. Nej. Jeg kan lige tage det op med ham. Ja, det kan svært det. Det er derovre, er det ikke? Mm-mm. Nej, du er... Prøv her nu også. Hvor mange gange er der flere ting her? Skal jeg lige prøve at grave? Er det der? Ja. Er det ikke det? Nej. Nå, så den der. Og rave den længere ude. Det er noget smukt, tror jeg. Hvor er det ikke den der? Ui, sådan der. Prøv lige. Jeg skal have en fejl. Nu bliver det ikke igen. Ja. Det er godt, når man glemmer at slukke det. Vi har snakket i dag lidt om, hvordan det hele virker, og hvad reglerne er omkring det. Og så er vi også bare herude og hygger os. Vi har været langt nede af markerne, helt herovre på den anden side her. Der har vi vores bord. Vi kan se, det der er sket. Her er masser af søm, har vi fundet. Der er kiks og solvand, det har vi fundet i Rema. Det er ikke herovre. Så er der her. Der kommer flere gode ting her. Ja, det er en karabin til en eller anden, det kunne godt være et eller andet. Det er lige sådan en skulderbeskytter ting fra sådan. Jeg tror det her, det er nok sådan noget, man skal ud og klatre. Altså, mit bud, det er, at det er sådan et led fra en gammel mark, møgspreder eller et eller andet. Det er sådan en spændeskive. Det ved jeg ikke. Det kunne godt være en spændeskive, det her. Det er sådan
Så er det sådan en, du bruger til at sidde til. Hvad hedder sådan nogle skinnebaner? Men det her, herovre, der nu begynder det at være noget, som er lidt mærkeligt. Der er sådan noget som det der. Har vi ikke nogen anelse om, hvad er gode bud, hovedtaget skæren. Så er det den der. Se. Nogen, der tager med? Det der. Ja, der er vist en 5 stykker, eller hvad? Det ved jeg heller ikke helt, hvad er. Det er i hvert fald en bold, den der. 5 personer. Ja. Jeg har bare fundet sådan en mindre. Den der ved faktisk heller ikke, hvad er. Så var der, ja, så var der et par ting med. Den her, det ved vi ikke. Donut her. Det er en halvspist donut. Men, ja, det er en halvspist. Det er meget godt.